100. Håber vi får klidret den første omgang. Nyt indlæg. Og her en perfekt pasning, og han hugger den ind, William Bøving. Nok og så holdt lige før han hammer den ind i fødderne på en FCK. Nu kommer William Bøving herover fra Daniel Mortensen ind i banen. Og trækket første gang i det, det korte hjørne. Det er klasse, det der. Helt tæt på, alt. Yes!